og velkommen til den her video. I dag skal vi lave et Most Likely 20, og det skal lige siges, at mig og Olivia, jeg hedder Camilla, hun hedder Olivia, og vi har lavet en YouTube-kanal her i dag, og vi er sådan sammen. Hun har en YouTube-kanal selv, som hedder Olivia Lise. I får lige et sådan der, staves det. Og så hedder jeg hedder Camille LH i 1, og det kommer også lige til at stå her. Jeg har så ikke nogen videoer op på min kanal. Ja, det er nok lidt mærkeligt. Jeg har, men der kommer Der kommer nogen. Men vi har tænkt os at lave en kanal sammen, fordi vi er bedste venner og bla bla bla. Vi skal nok lave nogle videoer, hvor I lærer os mere at kende, men det skal jeg ikke bare snakke. Jeg tænker bare, at vi vil i gang med Most Likely 20. Jeg tror godt, I kender det. Ja. Og hvis I ikke kender det, så finder I ud af, hvad det er. Ja, det lyder lidt ondt. Ja. Hvem er der størst chance for at ville tisse i bukserne af grin? Det er nok sådan en hals for deres begge to, fordi der er ingen af os, der har prøvet det vel, men altså, det kunne bare være sådan lidt, jeg tror ikke rigtig, det er sådan nogen af os. Der er ingen af os, der gør det. Hvem vil med størst sandsynlighed tage styringen i en alvorlig situation? 3, 2, 1. Helt klart Olivia, fordi vi er nogle kæmpe fjollehoveder, og Olivia, hun er nok den mest sådan. Ja, hvis man kunne sige, at hun var overdrevet mega useriøs, og jeg var meget, meget useriøs også, men hvis der var en, der bare havde en lille bitte smule alvorlighed i sig, var det mig. Ja. For hun er bare rent useriøs. Nå, men vi har lige nogle kælenavne til hinanden, jeg tænker, at I lige skal høre den. Hun hedder Orm. Det er Olivia, og jeg hedder Bille, fordi jeg hedder Camille. Det er rigtig smukke kælenavne, så det må jeg gerne kalde os. Orm og Bille. Det er. Hvem græder allermest under, altså hvem er så sandsynlighed for at vil græde i en film? 1, 2, 3. Jeg tror, det er Ollo. Jeg har kun prøvet at græde i filmen 2 gange. Jeg har aldrig grædt i en film. Nå. Så er det nok mig. Jeg tror, så det og det er den samme film, jeg har grædt i 2 gange. Jeg kan godt blive sådan lidt rørt og sådan, og få lyst til bare men det gør det aldrig, for det er sådan mega pinligt, hvis man bare lige pludselig sidder, og alle folk lige sidder bare sådan på det. Ej, okay, det er altså kun, det var en aften, jeg sad hjemme selv. Nå, okay. Men hvis det var min mor, hun var der sådan set, men jeg sad ligesom sådan selv inde på mit værelse, så filmen. Jeg var ikke alene hjemme der. Hvem er den mest fordomsfulde? 1, 2, 3, nu. Jeg ved det ikke. Der er ingen af os, vi er ikke særlig fordomsfulde. Det er bare sådan ondt at have gået fordomme om andre. Det er bare ikke okay. Nu tager vi lige en alvorlig snak. Ja. Det er meget, meget ondt at have fordomme. Ej, okay, det er ikke hvis jeg har en fordom, at du er rigtig sød og... Ja, altså hvis man har gode fordomme, så er det godt. Men hvis man ser en person, der ligner Camille, så skal man ikke bare hele tiden tænke. Hun er da mega dårlig. Hun er da mega dum og grim, den der. Men den er en rigtig dum klods. Det er en dum klods. Nå. Hvem er den største bandit? 1, 2, 3, nu. Ja, bandit. Ja, bandit. Ja, okay. Hvem er størst diva? 1, 2, 3, nu. Ja, det er Ollo. Ollo, hun er bare sådan en lille prinsesse. Nej, fordi en Bille, ikke også? Den er meget mere sådan divet end. Den er sådan meget mere divet end. Nej, der er ingen af os, der er diva. Nej, vi er ingen af, der er ingen af os, der er diva. Ja. Okay. Den mest flyttende. Det er bare, Ollo, hun er bare sådan en lille charmetrol. Nej, det kan vi ikke. Nej. Jo, så er du rød, du er helt rød i kinderne, og det er bare sådan en charmetrol. Så det er screenshot. Så tag et screenshot. I kan også lige få vores Snapchat, den der linker vi nede i kommentaren. Altså, vi linker en hver for sig. Jeg tror faktisk, at jeg laver en ny YT i Snapchat, eller det gør jeg. Og så, og så laver vi også en sammen. Vi linker også på Instagram. Vi er ikke så tit, den viser vi os bare på skærmen. Den kommer til sidst, kommer alle tingene. I kommer også et link ned i. Ja, men ja.
Hvem er bedst i skolen? 1, 2, 3. Det er Olivia. Ja. Jeg hjælper dig nogle gange en gang. Ja, det er fordi mig og Olivia, vi går ikke på samme skole, så derfor vil det være dumt, hvis vi havde en, hvis vi ikke havde 2 Snapchat hver for sig også, så var det sådan lidt. Ja, det er ikke så, vi er sammen sådan hele tiden, fordi hun har hendes klasse, og jeg har min klasse. Ja, men vi også har en Snapchat hver for sig. Det er fordi, at de andre abonnenter, vi har på vores andre YouTube-kanaler, de kan så nemlig også bruge dem, hvis de ikke ser vores videoer sammen. Ja, men ikke så mange forklaring, det er kedeligt. Ja. Hvem er der så sandsynlighed for, at blive hjemme fra skole? Hvem er så sandsynlighed for pjekker? Pjekker? Hvem er så sandsynlighed for pjekker? Der er ingen af os, der prøver at pjekke. Ja, væk med de kort nu færdige. Det var alt for den video. Vi håber virkelig, at I abonnerer. Ja, og så håber vi også, at I ses i næste video. Så håber jeg også, at I vil kigge med til næste video, som nok kommer ret snart. Så ja, vi ses. Hej hej.